Min Gud, min Gud, hvorfor har du forladt mig? Det citat har jeg valgt, fordi jeg synes, det er et meget, meget stærkt citat. Og det er et citat, som for mig symboliserer det der med, at man i den værste modgang kan savne Guds nærværelse. Det tror jeg, de fleste de har prøvet, når man har været ude for nogle voldsomme ting. For eksempel dødsfald eller noget, der ligner. Jeg prøvede det selv dengang, min mor hun lå for døden, og havde virkelig brug for at støtte mig op af et eller andet, og følte mig fuldstændig alene også. Og havde den der forfærdelige følelse, jeg synes, det var uretfærdigt, og at det kan ikke være rigtigt, at Gud han kunne tillade, at min mor skulle dø i sådan en tidlig alder. Og der havde jeg den der dybliggende følelse af, at Gud havde forladt os alle, der var i rummet. Men igen, så skal man selvfølgelig huske, at der altid selvfølgelig er lys for enden af tunnelen. Så citatet, det er rigtig, rigtig stærkt, og det er et, jeg holder rigtig meget af.